Mille, som spiser kagedej. Ja. Du skal ikke spise. Nej. Nu gør det bare lige ud. Tror jeg kan få hovedet ud. Ja, det tror jeg godt, du kan. Er du også længere? Du skal nok ikke lægge den der. Skal jeg smide den hen i... Ej, jeg har hårdt det her. Hvor smager du? Nej, tak. Ja. Eller bare blive fri. Hvor er mobilen hen? Ej, du er glad lige nu. Det sagde jeg ikke. Der er ikke mere. Der er hårfarve på dine fingre. Ja. Sæt nu. Ej, jeg skulle ikke få det. Der er hårfarve på dine fingre. Nej.